Er du strand og kedelig grim farve på væggene på din skole? Er den meget slidt, og skolens computer gammel og umulig for starter? Hvis du også er ked af, at din skole er slidt, og der er huller i væggene, så er der forbedringer. Flere smartboards i klassen, så der ikke bliver kramper, og at lærerne lærer at bruge smartboardsene, så de ikke bare skal. Det vil vi gøre for dig, er at give dig en moderne skole. Vores forbedringer er nye computer, nye sofaer til grupperummene, nye malede vægge, store pæne klasseværelser, lappede huller i væggene.